Denne her del af biblomstkanten har vi ikke fået ryddet for havtorn. Det betyder ikke, at vi ikke har gjort noget, men det betyder, at vi har gjort noget forkert, dengang hele projektet startede. Hen i baggrunden kan I se, at skrænten er fri, og det er muligt at gå og slå med læ på den, med store læsving endda, fordi undergrunden er så jævn og fin og uden stubbe. Der har vi nemlig gået og trukket havtornene op med ekstraktigator og fået lange rydudløbere med op, så man nogle gange kan hive 6 meter havtorn op med 5-6 planter, altså skud, som stikker op fra. Denne her ende af skrænten, der gik nogen af os og savede og klippede havtornene ned ved tæt ved jordoverfladen, sådan som man stadig kan risikere at få at vide, at man skal gøre. Det bevirker, at planterne de skyder igen fra roden. Der kommer små sideskud op. Undskyld for den stumme stup, som bliver tilbage nede i jorden. Man kan vist se det nogenlunde her. Herinde, der er skudt tre store og to-tre små ud fra roden. Hvis man prøver at hive dem op med ekstraktigatoren, så går det galt. Så knækker de af. De sidder løst fast til stuben der. Og stuben er for lav til, at ekstraktigatoren kan få fat i. Så denne her del, den er endnu sværere og nogensinde at få ryddet op end en område, hvor man slet ikke har lavet pleje. Altså det vil sige, at naturpleje med ørnenæb og med sav, hvor man er gået efter og skærer så tæt ved jorden som muligt, det har i stedet for at gavne den lysåbne natur, vi gerne vil have, så har det faktisk gjort det nærmest umuligt at komme til forhindre det. Vi har forværret problemet i stedet for at forbedre det. Den del, jeg nu står og filmer, den har også til at starte med været udsat for den behandling. Noget af det i hvert fald. Men vi var faktisk et par stykker. Det var Anne Bodil Hall, som nogle af jer kender, og jeg. Vi gik faktisk og gravede og ekstraktigerede henne i noget af det her henne. For at have en sammenligning. Og det må faktisk være det område, jeg står i lige her nu. Der er så ikke sket noget særligt genvækst. Der er et par stykker, vi ikke har fået med. Men dem kan man jo komme og tage. Og så området nedskrænts i forhold til det tætte krat, jeg lige viste. Altså her, der har nogle stykker af